Og vi er ved at være lidt tidligt adressebøsserne. Og det er den samme. Vi vil godt spille en kampmusik op og spille den samme at bandet hedder Flight of Conchords. Og det synes jeg er pisse hyggeligt. Så vi kan godt tænke os at gøre det igen. Det er lidt andet sammen, fordi det er en anden måde at tage. Den her hedder Ladies of the World, og den går ud til damer. Fedt, mand! Skal jeg da skræde på lige lidt? Eller morgen?